En typisk arbejdsdag for mig starter tidlig morgen med, at selvfølgelig man sætter kaffen over og får lidt morgenmad, og så får man pakket bilen, mens kaffen bliver brygget, og ligesom får et overblik omkring, hvad man skal have med den her dag, og sørge for, at man har det rigtige værktøj med til opgaven. Mit navn er Simon Mundus. Jeg er 38 år gammel og har været tømrer i 20 år og har haft mit eget firma siden 2011. Til daglig laver jeg alle former for tømmerarbejde og snedkerarbejde. Man har egentlig specialiseret mig lidt mere i den mere finishagtige afdeling, det vil sige, at alt fra indvendige gulve, paneler, vinduer, døre, køkkener og den slags. Det er der, jeg føler mig mest til rette og føler, at jeg kan levere et rigtig godt stykke arbejde. Altså i min daglige arbejdsdag kan opstå mange udfordringer. En af dem kan være, at materialerne bliver leveret forkert, eller de ikke lige passer på de mål, som jeg havde forestillet mig, der gør, at de skal på en eller anden måde tildannes, så de passer til den opgave, jeg nogle gange laver. De andre ting kan være, at gennemsigtigheden af el i forskellige huse. Altså jeg arbejder både på nye byggepladser og i ældre huse og sådan noget, og man kan jo gå fra, at man har 100 stikkontakter til at have 2 stikkontakter på en byggedag. At man egentlig er gået over til at have batteri på stort set alt, frem for at man før i tiden skulle trække, lad os sige, 10-15 forskellige stik rundt i huset for at finde nok strøm. Det gør at tit, når man så tænder støvsugeren og sin kapsav og sådan nogle ting, så ryger sikringsanlægget og gamle sikringer og den slags. Så det at man har fået en så bred platform på 18 volt, har virkelig gjort det nemmere at ligesom tog til kunderne. Altså til hverdag der bruger jeg Festusprodukter til alle slags opgaver, om det er store eller små. Efterhånden så har jeg fået byttet alt mit værktøj ud på ledning over til den her 18 volt serie, der gør, at det er nemt for mig at bytte batterierne rundt. Og det gør det mere smidigt at arbejde. Altså det er jo logisk bygget op på den måde, at man nemt kan koble alle maskinerne til en støvsuger, og det næsten er støvfrit. Hvis jeg skal sige et værktøj, som jeg bruger mere end alle andre, det er helt klart multicutteren. Man kan bruge den i frihånd og skære alle mulige specielle opgaver med steder, man ikke kan komme til, eller hvad man nu skal gøre. Og plus at man har jo hele den her ligesom sortimentsserie til den, hvor at man kan skære vinkelret, og der er anlæg til det, og man kan sætte støvsuger på den. Og blandt de nyere produkter, der er kommet, så synes jeg også virkelig, at bordsaven skiller sig ud i forhold til andre modeller. Altså det her med, at man nu har et stykke præcisionsværktøj, som der kan passe ind i en sustainer, og den er super præcis, man kan indstille den digitalt. Det med at køre primært en batteriplatform til hverdag gør, at det er meget nemmere at samarbejde mellem de forskellige produkter, man har i bilen. Altså man skal ikke tænke over, at man skal stille 3 eller 4 forskellige ladere op, når man skal ud og lave job. Man kan egentlig bare tage sin sustainer med sine batterier og få sat ind, og så har man til opladning, og så er man egentlig i gang. For mig betyder det alt at kunne levere et præcist resultat hver eneste gang. Det er kunderne, jeg lever af. Uden dem så havde jeg ikke nogen forretning, og det betyder alt, at de ligesom er glade og tilfredse med det resultat, som jeg har lavet i løbet af en arbejdsdag. Det betyder både, at de ringer til mig igen, og at de også giver mit nummer videre til dem, de kender. Jeg vil til hver tid anbefale alle inden for branchen at benytte sig af Festusprodukter. Om det er bare et enkelt produkt, der løser til det behov, de har, eller om de kører hele serien, det er sådan set ikke, har den ikke en stor betydning, men virkelig at komme over på det, og så mærke, at du får et stykke kvalitetsværktøj, som der bare spiller. Det eneste, man skal være forberedt på, det er, at hvis du først ligesom har sat foden inden for døren, så er der ingen vej tilbage.